Er du klar, Morten? Ja. Yeah. Morten, vores fly er kommet ned. Kom nu. Ja. Hej, velkommen til. Mig og Morten, vi skal simpelthen ud og... Ja, tror, der er ikke nogen rød knap. Jo, der er en rød knap. Mig og Morten, vi skal simpelthen ud og rejse nu til Spanien, Fuenchuvea. Morten, vi har ikke tid til det, fordi vi skal faktisk afsted om 5 minutter, fordi vi skal nå et fly. Og det er mig og Mortens første rigtige ferie sammen. Det er det faktisk. Ja, den eneste. Og sidste ferie sammen. Ja, jeg skal lige skide. Det når du ikke. Ej, når jeg det ikke. Ej, det gør du ikke. Jeg bliver nødt til det. Jamen, så når vi ikke flyet, Morten. Er du seriøs? Morten. Shit, du skider i lang tid, mand. Vi skal nå det fly, Morten. Jeg skider ikke engang. Jeg kunne ikke. Og vi skal ned til et luksusparadis, hvor der er all inclusive, gamle mennesker og dejligt. Det bliver hyggeligt. Nu skal vi være sted, altså nu. Ja. Hvad? Vi skal være sted. Er du klar, Morten? Ja, Max, klar. Nej, fordi du er nemlig ikke Max. Det er engelsk, Morten. Vi skal på parferien. Mig og Morten kommer til at blive de yngste på hele det der hotel. Mm. Tænk på det her, hvad sker det? Det er her. Er det? Ja. Hvad så, Morten, hvad er det, du skal have nu? Altså, det vi skal finde, det er noget solcreme. Morten skal solcreme. Jeg har solcreme med, men Morten har ikke. Hallo. Hej. Hej. Hvad så? Du vil bare rigtig gerne sige hej, siger jeg. Jamen, du følger med, eller hvad? Ej, hvor nice. Hey, tune. Luksus. Hvad så? Ude i lufthavnen. Hygge. Sindssygt. Hvad du hedder? Osvald? Lukas. Lukas. Det der sker lige nu. Nej, lad mig sige det, Morten. Vi skal have en pølse nu, fordi man skal altid have en pølse, når man er i lufthavnen. Ja, åbenbart. Vi er det eneste, der sker i hvert fald. Kan man få pølser nu? Ja, om 10 minutter. Om 10 minutter? Det der sker, det er, at han sagde, at vi skulle vente 10 minutter på en pølle. Og det gider vi ikke. Jo, vi gider. Albert, klokken er bare sådan 5 om morgenen, ikke? Hvad er det, du siger? Jeg tror bare hellere, at jeg vil have en sandwich. Vi tager fucking hotdog og sådan noget. Det er bare sådan om morgenen, og jeg tror bare... Ej, det gør vi ikke. Hov, jeg vil hellere den der. Vi får mad ombord på flyet. Ja, det skal du også huske. Ja. Så køber du også tyggegummi? Nej, jeg gør jo, ikke. Jo, så deler vi. Vi tager også lidt kinderæg til morgen. Hvad er det, du skal have der, morgen? Jeg har ikke taget den der kinderæg. Har du taget kinderæg også? Albert, vil du koge? Det skal du sgu da have. Vil I have billedet? Ej, venner. Ej, må jeg få den? Ej, det er Morten, der har købt den. Nej, det er ikke. Jo, det er. Tag nu dit kinderæg. Må jeg please få den? Ej, wow, det er meget mindre, end jeg troede. Ja. Kan I lige stå og kramme Morten? Så er der damer til Morten, mand. Så starter ferien. Skal der godt være, Morten? Ja. Vi ses, girls. Ja. Kom, åbn dit kinderæg, så filmer jeg dig. Kom. Spider-Man kinderæg. Ja, mand. Det er en guld, mand. Nå, Morten, vi skal over have vores pølser. Hej, dame. Jeg skal bare have en ristet hotdog. Hej. Og vi svenske venner. Er I fra Sverige? Stockholm. Stockholm, ja. Så er der pøller til jer. Hva? Så er der pøller. Jo. Jeg prøver dårlig til verden. Jeg har lige mødt svenske venner. Det tror jeg godt. Det er Stockholm. Det er det samme som Sverige. Stockholm er bare hovedstaden. Nå. Det tager du ikke med. Jeg siger ad. Skål for ferie i morgen, ikke? Få billedet. Hvad? Få billedet. Jo. Klar. Hej. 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 Kan du sige Joachim? Joachim. Joachim. Har du nøgen på? Nej, jeg er ikke nøgen på. Jeg ved bare ikke, hvad sker der lige nu, Morten? Det, der sker lige nu, det er, at vi aner ikke, hvornår vi skal med flyet. Altså, det er... Der stod lige før, at vi skulle gå til gate A4, men... Nu står der ingenting. Der står og flyet flyver om et kvarter. Altså, vi ved ikke, hvad fanden... Altså, det er lidt nøjeren. Det er det eneste fly, der ikke er noget information på, det er vores. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Vi finder ud af, at det kommer tilbage til en melding til jer, mand. Morten, han vil til simpelthen at filme en sketch nu. Lige nu på os. Hvad siger du? Mødte en, du arbejder her, eller? Ja, det gør jeg. Og han skulle lige have et billede til sin søn. Hvad har vi lige fået at vide, Morten? Vores fly er forsinket, like, 3 timer eller sådan noget. Vores fly, det flyver først kl. 10:45 nu. Kukuk! Er vi glade? Er vi glade, Morten? Vi er glade, for vi har lige fået 90 kroner. Vi har lige fået 90 kroner, fordi vores fly er forsinket, så vi kan gå ned og købe lidt mad. Der er en porsche kaffe.
Barrazzo, Morten? Ja. Der er som regel bare bistro. Mash. Mash er fucking godt. Det er fucking dyrt. Skal jeg sætte hop, Silla? Jo, hop. Morten er ikke så vant til at være i en lufthavn, så han er lidt... Jeg flyver ikke så tit. Så mange bunger her! Tak skal du have. I lige måde, så er vi glade. Så er vi glade. Skal vi flyve, eller hvad? Ja. Nu starter ferien. Status er lige nu, at vi venter. Meddelelse til alle passagerer. Af sikkerhedsmæssige grunde og på grund af risiko for tyveri, bagage og andre personlige ejendele, Yay! Det lykkedes, og nu skal vi til syden. Nu er vi flyveren. Noget mere? Vi er inde. Det tog lidt par timer, men vi er her. Vi sidder her med en svensker. Hvad er det, du hedder? Jørgen. Det er Jørgen. Shitballer IKEA. Shitballer. Det var. Det bliver godt med Jørgen, han er en frisk fyr. Vi elsker dig, Jørgen. Tak, tak. Love is in the air. Albert og Jørgen er faldet i søvn. Love is in the air. Oh. Vi har fået sår lidt, og nu har vi simpelthen fået noget lækker mad. Vi har lidt æg. En æg. Ja, jamen. Det er godt. Du kan lide det? Det er rigtigt. Hvad siger du, Jørgen? Det er rigtigt. Hvor er Jørgen? Hvad? Hvor er Jørgen? Hvor fuck er han? Jørgen kom tilbage. Du kom tilbage til os. Ja. Vi troede, du var taget væk bare, fordi du ikke kunne lide os. Så du var lidt der. Nå, du får lige en Carlsberg der. Ja, jeg ved. Jeg er rigtig på her, der er den bedste. Det er den bedste. Se lige, hvor mørk det er. Det er sådan noget Star Wars. Ja, thank you. We love you. Shit, hvor det blæser, Morten. Morten, det skrev de ikke noget om i mailen. Hold kæft, det blæser. Jeg fik sådan en sandkorn i øjet. Vi går ind i en random bus. Vi er glade. Jørgen er der stadig. Hej, Jørgen. We did it. Jeg kan lige se, at vores kuffert ikke er der nu. Det er den. Hvad gør vi, hvis vi ikke har kufferter? Jeg har taget badebukser i min skoletaske, så jeg overlever. Gjorde du også det? Nej, det kan jeg ikke. Morten, han går også og vlogger. Lad være med at gå ind og tjekke den vlog. Jeg vlogger bare for sjov. Nå, du vlogger bare for sjov? Albert, jeg vlogger bare for sjov. Kan du se, hvem det er? Hva? Det er George. Nej, han er George Clooney for helvede. Det er sådan noget design. Nej, han er skuespiller. Ja, så er det så et fly, der er på vej op i luften. Ja, der er flyet. Vi lige står. Der er en lille gul bil, der kører ved siden af flyveren. Gul bil. Stor dans, Morten. Åh, det er fedt. Ja. Fedt. Der står stop. Nej, lidt der, lidt der. Vi har stillet os i kø til bussen. Hvem er det, vi ikke kan få at finde? Jørgen. Vi kan ikke se Jørgen, når vi står og har det forsvundet. Altså, vi vil gerne have sagt farvel. Jørgen. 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 Altså, kan du se ham nogen sted? Lidt over det hele, faktisk. It's gone, man. It's gone. Men nu skal vi i poolen. Ja, nu skal vi i poolen. Albert og Morten til Jandia. Albert Dyrlund. Albert Dyrlund. I kan se ud med mappen. Skal I ud i bus? Tak for det. Shit, hun var sød hende der. Hun var rigtig sød. Vi fik et brev af hende. Kærlighedsbrev. Kig. Hun har skrevet sit mobilnummer. Fuck, kæft hvor det blæser, Morten. Fuck, hvor det blæser, Morten. Jeg kan godt lide, at der står sådan en klub. Jandia Princess. Okay. Hotel Princess. Så er det tanktop. Jeg håber altså ikke, det blæser så meget. Forhåbentlig er der lige nogle par blyer, der kan tage vind. Vi glæder os til, at vi skal i poolen. Men det må vi ikke sige. Nej. Drikker bare saftevand, drinks. Saftevand. Jeg har en plads hernede. Det var hende, vi fik nummeret af. Hun inviterede os lige med dernede. I trods den her flyforsinkelse har fået en god tur hernede, og er klar til at komme ud og nyde ferien og det gode vejr, vi har hernede. Rundt på hele øen, der finder I et stort udvalg af fantastiske strande. Der er 152 rigtig fine strande. Til siden af mappen, så de kommer i aller...
Shit, et blæsevejr. Mad. Vi ankommer nu. Vi skal check in. Morten, det er første gang, jeg prøver all inclusive. Så skal jeg vise dig, hvor drinksen er. Okay. All inclusive. Drinks. Sauna, jacuzzi. Jacuzzi. Yes, Morten. Yeah. What is your name? Det er et helt paradis. Og så siger det, der er fede bar og drinks, og vi glæder os. Hvad så? Er du klar? Ja, Albert, jeg venter. Kom så! Albert, lige så dramatisk musik, end vi nu bliver der selv mega spændende, og det har du ikke gjort endnu. Tada, det er her, vi skal være, Morten. Førstehåndsindtrykket. Er du klar? Nu skal vi tjekke, hvad det er, vi har lavet, om de lever op til billederne, Morten. Hvordan er det, Albert? Sig noget. Det ser godt ud. Ser det godt ud? Det er sgu da fedt. Prøv at overveje en fucking kæmpe dobbeltsæk, Morten. Der kan være plads til mig, dig og fem damer. Vi skal have fem damer med, Morten. Det er sgu da fedt. Ej, en fin lille stue. Og jamen, det er jo lækkert, Albert. Albert? Hvor fanden? Albert? Hej. Hvor er det godt, Morten. Så er der luksus. Det var alle de 20.000 kroner værd. Hvad fanden? Jamen, hallo Albert, nu kommer det vigtigste jo. Hvad? Om der er toiletlås. Dør. Om der er lås. Er den låst nu? Den er låst! Der er låst! Er det ikke fucking lige meget? Vi respekterer bare hinanden og ikke går ind jo. Ja, altså, det er godt. Okay. Bare chill for Max. Du skal ikke chill for Max, fordi Max er hjemme i Danmark. Du chiller for dig selv. Luksus. Skal vi lige tage nogle luksusbilleder? Ja. Yeah. Luksus. Okay. Næsten 50 tommer. Nu har folk simpelthen set alle luksusstederne. I morgen skal vi lige pakke ud, og så går vi over og tager noget mad om lidt, fordi der er all inclusive. Og en drink! Ja. Morgen, problemet er, at der er kun gamle damer på det hotel. Vi skal have søde damer på vores alder. Vi kan da spille bango. Nej, det gider jeg ikke. Det er fint, jeg er gået til bango engang. Nej, det skal vi. Morgen, det skal vi. Nej. Morgen, han har fået skjort på og blevet fin. Nu skal vi ned og have noget mad. All inclusive! Hej. Oh, er du der? What is this? Margarita. Margarita, skal vi prøve det, Morten? Nej, hvor er det fint, Morten. Hola. Do you have red wine? Nå, hvad var det, du sagde, Morten? Tjek lige, vi har udsigten her, Morten. Okay, shit, den er crazy. Det er ligesom på billederne. Pomfritter. Og så er der dessert. Min mad? Ja, Sangria. Morgens mad. Status er lige nu, at vi er på anden portion. Skal vi have kage, Morten? Ostekiks. Ostekiks. Morten er lige kommet på toilettet, og der er lige kommet på en spansker, der spiller. Og se, hvem der er kommet, Morten. Du skal over og danse med dem. Gå lige over og danse lidt. Nå, det gør du lige. Bare gå lige forbi, og så prik lidt med numsen. Det gør du lige. Hvad er det, vi lige har fået øje på, Morten? Chokolade, ting. Tag den bare på, ja. Tag den på din tallerken. Kan du høre kærlighedsmusikken, Morten? Romantisk, Albert. Vi har virkelig lejet et parforholdssted. Det har vi. Det, der sker, det er, at vi kommer tilbage fra restauranten. Vi... Og nu kæft, det er filmet skævt, det der. Vi kommer tilbage til hotellet, og vi er sindssygt. Så skal du sige, hvad jeg vil sige. Hvad vil du sige? Vi er smadrede. Vi vil simpelthen stoppe bloggen for i dag. Vi har haft det alt for nice. Vores fly blev aflyst. Det var lidt øv. Vi har set hotellet. Vi har fået noget lækker mad. Vi har mødt nogle søde damer. Og Jørgen. Jørgen må vi ikke glemme. Hold kæft, Jørgen var en god mand. Giv et like for Jørgen. Og giv et like for Morten. Vi filmer igen i morgen. Så følg med i endnu en vlog. Det er i hvert fald første gang, mig og Morten vi tager på ferie sammen. Og det er pisse nice. Det er skide fedt, Albert. Tak for at du med. Husk at like. Albert, det sker det noget. Hvad fuck er det, du laver, mand? Albert, det er bare sådan perfekt timing. Morgen, prøv at jeg skal i seng. Godnat. Skal du i seng nu? Ja, jeg lukker døren. Jamen, jeg havde lige tænkt, du skulle være med. Nej. Godnat. Hyg dig.